Hej og velkommen til episode 18 af min playthrough igennem Need for Speed Rivals. Og i dag skal vi ud og have 100.000 speed points i en enkelt session. Goal 2 time trials. Kør ind i en racer 2 gange bagfra. Og Shockwave 4 racers. Så jeg skal gå ind i pursuit check og se om vi har Shockwave på. Det har vi, hvis jeg har væk. Jo, det må det gå ud for der. Det er hvis i, hvad skal man sige. Det siger jeg selvfølgelig ikke ved, også indtil jeg heller ikke, hvad skal man sige, uploadet de sidste par dage her. Det er på grund af, at jeg har flyttet lidt omkring, eller flyttet lidt omkring, som jeg siger øjne eller sådan noget. Nej, det er jeg ikke. Jeg flyttede over en anden lejlighed sammen med min far og hans kæreste. Og hvilket resultat jeg ikke rigtig har mulighed for at optage mig i gameplay, så det I har set de sidste par dage, det er noget, jeg har optaget for noget tid siden. Det var også faktisk, at jeg skrev, det var den 1. december eller sådan noget. Hvor jeg måske har sagt, det var, at spil måske er kun nu frigivet. Så ved jeg også det. Meget det gameplay, jeg har set, det har været pre-recordet og ikke været decideret for samme dag af. Det var selvfølgelig ikke noget imod. Ja, lad os hoppe ud og se her. Exit garage. Den der skal vi ikke gennede, så vi skal ind, vi ikke har kørt ved en time trial. Den har vi der. Sådan der. Og I må også gerne implementere, fordi jeg som sagt, efter jeg flyttede sådan, så skulle jeg se mine ting op igen. Og det synes altså, at jeg ikke får lov til at køre lyden rigtigt, som jeg gerne vil. Så hvis der er, at hvis man siger, musikken i spillet overdøver alt andet, så må jeg meget gerne skrive det i kommentarfeltet, fordi at jeg kan mellem andet kun høre musikken. Det er lidt weird, men ja. Men lad os slå det ind også. Jeg vil også meget gerne skrive i kommentarfeltet, at fordi var, at der er den der loading fejl og sådan noget, og men der er balance på at load ud af alt fisk, så den ikke loader banen og sådan noget. Det er en fejl i spillet, og det er ikke noget, jeg decideret selv kan gøre noget ved, fordi at mange af mine andre venner har også fået fejlen. Og de kører på helt andre computer end jeg har. Der er selvfølgelig ikke én computer, der er én show. Som eneste detaljer. Så ja, det er en fejl i spillet, og nogen får den, andre får den ikke. Så ja, heldigvis jeg da ikke har fået den. Det var en skam, jeg skulle modtage den. Fine mine venner, ham Vejskar der, som I også har, som I, hvad skal man sige, også har været med i nogle af videoer, fik den også lige pludselig, og han havde kørt spillet uden problemer, og lige pludselig fik han den også. Men lad os prøve gold den her time trial her. Det bliver svært at skal køre, når man ikke rigtig kører bilen. Det er kun i en svag en gang imellem. Når jeg f.eks. kører igennem sådan en bro der eller sådan noget, så jeg lige hørt den. Ellers er det mere eller mindre var allerede. Problemet er, at tiden stadig ikke kører. Kom nu. Træerne går da helt amok. Wow. Der er fu. Okay. Wow. Jeg prøver lige at gense at spille. Okay, jeg skulle så ikke engang gense at spille. Lol. Det, vi ved ikke, hvad der skete der. Pas. Det er... Okay, nu er jeg også musom at køre på skærmen. Det håber jeg ikke, I kan se. Lol. Det skal jeg nok prøve at fjerne, om jeg kører den time trial her igennem, hvis jeg kan nå den. Ved ikke, wow, lidt langt ud der. Der er også folk, der har sagt, at jeg ikke kørte vildt godt. Jeg skal også pointere, at spillet er anderledes end Most Wanted. Og det er, hvis man siger, at spillet rigtig meget Most Wanted, så skal jeg vende mig til de nye controller til de spil her. Og de er på ingen måde identiske med, bare det gamle spil. Bilen reagerer på en helt anden måde. Men jeg bliver bedre og bedre til i hvert fald for hver episode, der går jo. Det håber jeg selvfølgelig også, at I kan se. Så spørgsmålet er, om vi er tryg. Vi kan nå golden. Tvivler stærkt på det. Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Det skal ske et mirakel i hvert fald. Der var så også lige en bil.
Nej, kan vi ikke nå. Øv. Jamen, så lad os tage sølv. Wow. Og lige brug, der vil lige brugt noget turbo der. Lad os se, at vi så lige kan ikke der, og så GPS, og så... Hva? GPS... Okay. Wow, så er jeg sgu lige skubbet. Okay, luftfart igen. Ved I hvad, jeg vil vende snakke tilbage til, når jeg lige får fikset OBMR. Håb på, at der falder lige for genstart at spille et eller andet. Så skulle jeg gerne have fået fikset problemet. Lad os se, prøv at starte ventet igen, og så håber det ikke sker den her gang. Det bliver spændende at se. Lidt mærkeligt over problemet, hvis der ikke kommer. Jeg håber på, at de havde, hvad skal man sige, kommet ud med en optænge, mens jeg havde flyttet og sådan noget. Wow, og det går godt. Det er super. Flot kørt stilen. Sådan der. Ja, som sagt, jeg havde håbet på, at de havde kommet ud med en optænge til spil, eller noget af den stil, så var, hvad skal man sige, de havde fikset problemet her. Jeg er ud fra, at jeg i hvert fald ikke er den eneste, der har det, når der er mine venner, og så er det. Så ja. Damage critical. Ja. Kommer i hvert fald ikke til at hjælpe på hastigheden, det er det helt sikkert. Har vi ikke en repair station et eller andet sted, kom så. Hvorfor kører vi herop? Det er ikke godt det der. Kommer vi til at hoppe ud over os? Det er ikke... Oj. Slet ikke godt det der. Og har vi ikke en repair station i nærheden, please? Oj. Det var det, kom vi senere, godt ikke? Åh, det var bare så brugbart lige nu, det hele vildt. Nej. Hvis de fisk... Åh, jeg skulle ikke ramme den der. Det var blive en restarter. Igen. Det kan godt mærke, jeg er lidt, hvis man siger, rusten til, når jeg ikke lige har spillet det lidt tid. Lad os se, ikke sætte græs igen, så prøver vi at finde en ny en. Time trial. Prøver vi at tage den der. Og så håber på, at vi ikke rigger den her gang. Det var i hvert fald hjælpe betydeligt meget. Så ja. Men jeg er så i hvert fald super glad for Ferrari'en 599 G2'eren. Den synes jeg kører ekstremt godt. Og også i hovedet og skal beholde den i ret lang tid. Jeg synes det er en fed bil. Kørt lige udseende på den. Jeg ved, om jeg også skal dreje den til siden af, jo, så den er super fed, super fed bil, synes jeg. Men lad os starte det event her. Og så se om vi kan gå den her sted for. Så ja. I bruger altså nitro lige i starten for at komme op i omdrejninger med bilen. 7,4 km. Spørgsmålet er, når jeg skal bruge min turbo. Der er i hvert fald politi deroppe. Det gælder om at bruge sin turbo på de lange lige stræk og sådan noget. Prøv at bruge den nu. Så... Årh, det skulle vi ikke godt. Det er jo ikke... Jeg siger på en tænder, når man så turboen til, så kan man ikke rigtig dreje ordentligt. Og det kommer virkelig til at påvirke en. Jeg siger politi, der sagde ikke dumme. Det er ikke rigtig lært noget nyt. Men hvorfor er det en musik, der kører sagt den? Det forstår jeg ikke lige. Det er den, det er ikke, det forstår jeg ikke, hvorfor den er der. Jeg håber jeg selvfølgelig ikke, I kan se, at musen på køren er der. Det forstår jeg ikke, hvorfor den bliver ved med at poppe op på skærmen, selvom spillet er genstartet. Nå. Nu vil vi bruge lige med, så lige i starten. En pilling on, det er ikke godt. Lidt langt ud der. Slet ikke godt det der. Jeg synes ikke lige kan fortsætte. Bare det var i hvert fald ikke shockwave at ramme der en gang. Det var ikke godt der. Sluk turboen. Øj. Jeg tror lige præcis var den knurret. Så jeg skulle sige og stop lige inden. Kom her. Så skal jeg op og fatter ham på jer. Op og fatter på ham her endnu en gang.
Perfekt drift. Spørgsmålet er, hvad sker der for, at jeg ikke lige får noget drift lige nu? Ordentligt en gang imellem. Og vi er også i gang med at escape, så det er super. Så vi kan stadig godt nå golden, det burde der være tid nok til. Så bruger vi min turboen endnu en gang. Gik lidt bedre den her gang. Så er der også lige en repair station her. Okay. Det tror jeg dog ikke, jeg vil, hvad skal man sige, vil gå i stykker af det der. Wow. Kom så 8 km, eller ja, en halv km tilbage. Det kan vi godt nu, da det skal vi. Derfor. Wow. Kom nu. Kom nu. Lige på kanten. Oh my dear lord. Jeg bremser og drejer lige nu. Nu er ikke på, at vi rammer ham. Vi kommer med 285 km i timen. Forstår nok ikke, hvorfor det er problemet med det stack. Wow, og vi undviger dem heldigvis. Jeg forstår dog ikke, hvorfor det er problemet med det stack, jeg har spillet, men der er dem spillet fryser engang imellem. Det kan jeg ikke lige finde i mit hoved. Nå, event, så skal vi endnu en time trial. Lad os prøve at tage ind på easy, den der vej, der er 5 km væk. Hvad med den der? Vi restarter bare i ventet, og så prøver vi at køre den endnu en gang, så vi kan gøre det bedre den her gang. Og så lad os håbe på det. Og så finder jeg nogle races igen og sådan noget. Og shock ramp dem og køre op i dem og sådan noget. Det er forkert, men det mener jeg. Så. Race against the clock. Vi skal have min bedste. Men vi skal også lige køre op i en racer to gange, og så skal vi efterfølgende bare køre rundt og ja, få en masse speedpoints. 100.000, det kan godt blive lidt svært som racer. Eller, det synes jeg i hvert fald, det godt kan være. Så op til den der Porsche er op. Der, og wow, han fik det sig en flyvetur, det er helt sikkert. Og det var forkert tidspunkt at bruge tur på. Oj. Oj, jeg sad virkelig og bare holdt S og space i bunden. Jeg løb under i bunden for ikke at skulle fail på den her. Hold det fast. Det var intens. Og så håber vi skal også få en bedre side ind på den nu. Super drift. Sådan her. Er der ikke også en racer her? Jo, der er du sur. Så vi lige kører op i ham også. Kom her. Importis spyder, eller spider. Eller hvad man vil kalde det for. Så der, og sådan der, så har vi gjort begge dele. Så skal vi basic bare have 80.000 speedpoints mere og gold den her. Og nu når den har loaded det foran os, så der så åbent ikke fryser, så vi kan få en bedre tid. Allerede nu kan jeg se, at vi er 10 sekunder foran, end hvad vi var sidst, hvor der var en frys. Så det går derfra af. Vi får lige noget dumt der. Det gik betydeligt bedre denne gang, end det gjorde før. Og nu escaper vi også igen, så det er super. Heat level 5. Nu begynder vi stille og roligt at få nogle af de svære politibiler efter os. Betydeligt bedre tid. Det var 2 minutter og 29 sekunder. Det kunne jeg næsten ikke blive bedre. Lad os se. Wow, der er en fejl op. Bremse. Det er så det her. Wow, okay der.
Hva? Den var da ikke på skærmen lige før. Kør nu. Øj, kør. Nå, så skal jeg altså bare ikke have kørt rundt lige nu for at få en, for en masse speedpoints. Wow. Altså, var der ikke en repair station hernede et eller andet sted? GPS repair station. Åh, vi skulle lige den anden vej rundt. Det er det, vi gør. Er der også en? Der vender vi rundt. Sådan der. Åh, en helikopter nu også. Det er ikke godt, det der. Det tror jeg ikke hører. Jeg kan godt høre alle dem. Wow. Jeg tror jeg kan godt høre alle, hvad som siger, de forskellige effektlyde er og sådan noget, men jeg kan ikke fortsætte at høre dem lyde som bil og sådan noget. Jeg kan sagtens høre, jeg vil godt sige klart og tydeligt. Åh nej, jeg kan ikke lide, når de blinder ind. Eller prøve på i hvert fald. Det er simpelthen det værste, jeg ved. Head to head start, det var, at vi får lidt speedbring for det. Åh, vi skal op der. Ui, det var ikke godt, det der. Nu kom fri. Fuglede politimand. Kom så. Turbo. Det er så vildt så meget, den turbo, den giver. Fra 0 til 200 på 3 sekunder, eller sådan noget. Det var fuldstændig sindssygt, det der. Så også en repair station her. Og okay, så skal den lige load, eller hvad? Nå, gudsår, så er, hvis man siger, nok kører racerne, så står tingene... Wow! Så står tingene stille, og der kommer vores, eller førstepladsen, eller om vi kører imod. Turbo igen, kom nu. Lad mig bruge turbo. Hvad var det? Fyld nu lige dækker op igen, for pokker der. Nej, jeg seriøst. Fuglet. Wow. Kom så her, så skal vi prøve at køre ud om endnu en gang. Så er vi også... Kan vi vinde om den her gang her? Kom her. Vi er lidt tættere på ham. Nå, det har vi allerede klart. Okay, awesome. Lad os se, det er det forkerte. GPS, test hideout, det er lige foran os. Sådan er den ikke lige rundt omkring, sving derop. Skulle jeg mene den var. Sådan er. Og lige en par lidt os. Sådan er. Så bare load ind igen. Men ja. Lidt lidt weird, hvorfor at ja, det er muslimkøren skal være der. Jeg håber virkelig ikke, I kan se den, for det ja. Det håber vi virkelig bare ikke. Men lad os se, hvad vi hvad vi får af rangen. Quist eller fisk der. Kan jeg ikke også få den væk? Det kan jeg ikke, nej. Nå. Lad os sige bare, men lad os se en ny bil. Porsche eller andet. Lad os se, hvad næste mission vi skal gøre i chapter 5, Ships Clothing, eller ja. For i forklædning, hvis man siger det på en måde, hvis man også er direkte dansk, eller for at også giver noget mening. Og der mener der er 7, hvad skal man sige, chapters, eller captures, hvad du kalder det for, i Racers, og så 13 i Cops. Men lad os se, hvis jeg get 5 hits med en EMP, Gold 2 Racers, Wrecking Racers, Sideslam, 8 Racers og vinde 2 Hedgehats. Og for at gøre det, får vi underlagt et Ferrari F12'eren. Jo, men det var vi i næste episode, så om igen, vi ses snart igen.